Hvad siger jeg? Det er fedt, tror jeg. Og der er 10 sekunder. Se, Benny holder med at træde starter uden løbende foran ham, så han laver en kanonstart her. Og så. Nu. Jeg vil lige se, du kan. Ja, Benny kommer skyden op hver dag fra. Men det er 234 kæmpe dienste, der er vendt. Er det ikke, det var John Jensbo, vi lige kom ud om? Godt tilbage som 6'erne. Det er John Jensbo i front stadigvæk foran Kent. En af Tages Yngelsson, der står i alle på. Ældre mand om der. Det er dejligt. Jeg tror, at den ryger lidt meget godt på det område. Men det er John Jensbo stadigvæk. Hvad fanden han skulle snart indhente ham i kontor? Jamen, han har 6 han nøder virkelig. Ja. Nej, han er indhentet ham i kontor. Og ellers så vinder sidste første,